går du med ondt i nakke og skulder, så har jeg her nogle øvelser, du kan starte med at prøve, og se om du ikke skulle få det bedre. Jeg står med en hofteafstand cirka med fødderne. Og så bukker jeg også gerne lidt i knæene, så man ikke sådan overstrækker, og det er rigtig godt, fordi ellers så kan det blive rigtig hårdt for kroppen. Vi tager skuldrene op og ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og så tager vi det frem og tilbage. Så tilbage, så skal vi nærmest ramme skulderpladerne hinanden herom. Og så kører vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og det er rigtig vigtigt at få trukket vejret rigtig godt imens, fordi det gør, at musklerne slapper lidt bedre af. Vi tager også lige nogle armsving, og vi starter med højre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og vi tager den anden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så tager vi begge hænder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og vi tager dem bagud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og vi glemte også lige bagud med armene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så sørger vi lige for, at vi stadigvæk er nede i knæene. Og så tager vi nogle nakkeøvelser. Vi tager hagen helt ind og helt op. Så. Og så tager vi den her, og så kigger vi til den ene side og til den anden side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi lander lige lidt her. Og så tager vi hagen ind. Og så skal vi have spændet sådan helt op i nakkekanten op mod kraniet her. Og det er egentlig bare det, vi skal frem og tilbage. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Jeg håber, øvelserne kunne hjælpe dig.